Som vi så i forrige video, som jeg gengiver her, så afhænger reaktionshastigheden af temperatur. Så vi kan se på venstre side, at der foregår reaktionen ved højere temperatur og derfor hurtigere. Og hvis vi kigger på udtrykket af reaktionshastigheden, så skal vi jo have en temperaturafhængighed et eller andet sted her. Og det her det er jo koncentrationer, så det eneste, der er tilbage, det må være K. Og derfor må K afhænge, altså hastighedskonstanten, derfor må den afhænge af temperatur. Og her vil jeg så snakke om, hvordan og hvorledes den gør det. Så vi har en konstant, der afhænger af temperatur. Og det skulle så minde os om Van Hoff-plottet, som vi har set før. Her har vi, det så i venstre side, her har vi en Lebesgue-konstant. Og man kan så, vi har så vist, at hvis du plotter den naturlige logaritme af Lebesgue-konstanten mod 1 over temperaturen, så får du en ret linje. Og hældningen, det er standardentalpiændringen for reaktionen. Og skærepunktet her, det har noget at gøre med entropiændringen for reaktionen. Så tilsvarende her, det var så Van Hoff, der fandt på det. Det inspirerede så Arrhenius til at lave et tilsvarende plot for hastighedskonstanten. Og der får man, så hvis du plotter hastighedskonstanten som en funktion af 1 over temperaturen, så får du også en ret linje. Og hældningen, den er så lige med en energi, som vi kommer til at snakke om, en energiændring. Og det skal man sige, den eneste forskel, den væsentligste forskel mellem Arrhenius-plottet og Van Hoff-plottet, det er, at ved Van Hoff-plottet, der kan du både få en positiv og en negativ hældning, alt efter om reaktionen er endotermisk eller eksotermisk. Her vil du altid få en negativ hældning. Så den energi, vi kommer til at snakke om her, som hedder aktiveringsenergien, den er altid en positiv størrelse. Men ja, ellers ligner plottene hinanden. Og i begge plot går man så ud fra, at de der to enheder, som man får fra plottet, er uafhængige af temperatur. Så det gælder den her aktiveringsenergi, som den her konstant for Arrhenius-plottet. Okay. Så hvad er den her energi eller aktiveringsenergi? Det er så en, hvis du ser, reaktanterne er på venstre side, produktet er på højre side, så må der være en eller anden energibarriere, som reaktionen skal overkomme. Så den energibarriere, det er så det, vi kalder aktiveringsenergien. Så reaktanten skal ligesom aktiveres, før den kan blive til produkt. Og vi kommer til at snakke. Så spørgsmålet er, hvad slags energi er det her? Så før vi kan snakke om det, så skal vi introducere det, der hedder transition state teori, eller en anden ord for transition state er overgangstilstand, men altså her kommer vi til at bruge transition state. Og nu snakker vi så om noget mere konkret. Det her, det er en standardfri energiændring, ligesom vi har set før, så vi har snakket meget om ændringen i standardfri energi mellem reaktant og produkt, som så er struktur. Nu er der så også en transition state struktur. Og det er så den struktur, der har den højeste energi, så den forbinder reaktant og produkt, og det er den struktur, der har den højeste energi. Så det kan vi se herover. Så vi starter med reaktanten, vi går over til produktet. Lad os lige se det igen. Og så er der en struktur her, og det er så den struktur, der har den ud af alle de strukturer, der forbinder reaktant og produkt. Det er så den, der har den højeste energi. Okay. Højeste standardfri energi. Og så den energi skriver vi så sådan her. Vi bruger det her double dagger til at sige, at det er en speciel struktur. Det er ikke en, vi kan måle. Den er ikke stabil. Ikke? Den går lynhurtigt fra reaktant til produkt.
men den har den egenskab, at den definerer den ligesom den højeste fri energi langs de her to. Langs den her reaktionssti. Og så der er en translationel, rotationel og så videre entalpi og entropiændringer også. Og den eneste forskel er, at den her transition state har en vibrationel frekvens, den kan vi se her, som forbinder reaktant og produkt. Og den bidrager ikke til den vibrationelle frie energi. Men det er sådan set den eneste forskel i de ligninger, vi har set for entalpi og entropiændringer for translationelle, rotationelle og vibrationelle tilstande. Okay, så nu har vi en transition state. Hvordan kommer vi så til en hastighedskonstant? Og det gør vi ved at skrive følgende, skal vi sige, kinetik op. Så vi lader ligesom som om, at det her det er en rigtig stabil struktur. Og det vi så går ud fra i transition state teori, det er, at den her struktur er i ligevægt med reaktanterne. Okay? Og så er der en hastighedskonstant, K-dobbeltdækker her, som forbinder transition staten med produktet. Så hvis vi skriver det op på den her måde, så må reaktionshastigheden, altså hastigheden, hvormed man laver P, ikke, den må følge denne her kinetik med denne her hastighedskonstant. Okay, men hvis vi går ud fra, at de her to er i ligevægt, så kan vi få udtrykket for koncentrationen af transition staten ud fra den her ligevægtskonstant og koncentrationerne af de to reaktanter. Og det betyder så, at vi kan skrive reaktionshastigheden på den her måde. Og i og med, at det her, den her K er en ligevægtskonstant, så må der også være et tilsvarende fri energiændring. Ikke? Og det er nøjagtigt den energiændring, som hedder aktiveringsfri energi, altså forskellen i energi mellem transition staten og reaktanterne, det må så give K. Okay? Så nu har vi så bare den her størrelse tilbage, og det her det er jo så ligesom altså frekvensen, hvorved du omdanner transition state til produkt. Og den frekvens har vi jo sådan set allerede set på. Så der er en frekvens her, en vibration, en frekvens, som tager dig fra reaktantsiden til produktsiden. Og den, ligesom alle andre frekvenser, den vil så have enheder sådan per sekund. Okay. Så problemet er så bare, hvad er den her frekvens? Og der laver vi så nogle antagelser her. Vi tager to ligninger, en for kvantefysik, som relaterer frekvens til energi, og en anden for klassisk fysik, som relaterer energi til temperatur. Og så sætter vi ligesom de to sammen, så får vi det her udtryk fra frekvensen. Og KB, det er Boltzmann-konstanten, som bare er idealgaskonstanten divideret med Avogadros tal. Så den har så en eller anden værdi som funktion af temperatur ved 25 grader, så har den så den her værdi. Ikke? Så det er en frekvens, altså så og så mange gange per sekund, bliver reaktant omdannet til produkt, når du er oppe ved transition staten. Og så kan du så sætte det hele sammen her til at få et udtryk for K, som afhænger af temperatur. Okay, så nu har vi så den her aktiveringsfri energi, som vi ligesom kan bruge til at forklare forskellige ting. Så for eksempel, vi har før kigget på den her kædereaktion, hvor du har et udfoldet protein, for eksempel, som omdannes til et intermediat, som så omdannes til det foldede produkt. Der har vi så to forskellige hastighedskonstanter, og den her hastighedskonstant er så 10 gange lavere, 100 gange lavere end den her hastighedskonstant. Og det kan vi så forklare ved, at den første skridt har en højere aktiveringsfri energi, eller en højere barriere, end det efterfølgende skridt.
Så igen, vi har ligesom en forklaring på noget, vi observerer, det vil sige kinetik, mod noget, der har med energi at gøre, eller standardfri energi. Og nu er det så energiforskellene mellem det her transition state og den her reaktant, og den her transition state og det her intermediate B. Så igen, vi kan forklare hastighedskonstanter ud fra fri energiændringer. Og igen, vi kan bruge samme princip, som vi har set i termodynamik, til at estimere, hvor stor forskellen er. Ikke? Fordi de her fri energiændringer opfører sig på samme måde. For eksempel her, der har vi et forhold mellem K2 og K1, som er 100. Og ved 25 grader, der svarer ligesom før en fri energiforskel på 6 kJ per mol til en, det svarer til en faktor 10 forskel i hastighedskonstanterne. Og det kan vi så se her, ikke? Så den her K2 er 100 gange større end K1, og det må så betyde, at den her aktiveringsfri energi for det langsomste skridt, det må være nogenlunde 12 kilojoule per mol højere end det næste skridt. Så igen, en relativt lille forskel i aktiveringsenergi kan have en relativt stor effekt på hastighedskonstanterne. Okay, så her kommer et spørgsmål til dig. Så vi har sådan en energifri energiprofil eller fri energioverflade, hvor vi har tre forskellige aktiveringsfri energier. Og spørgsmålet er så, hvilke af de her udsagn ikke er rigtige. Så tænk lidt over det, pause videoen og klik play, når du er klar. Klar? Okay. Svaret er så her, at C er forkert. Men lad os lige gå dem igennem. Så for eksempel det her, K3 over K2. Så K3 er 1000 gange større end K2. Passer det? Så vi kan for eksempel, altså K3, det vil så svare til den her barriere. Og den er lavere, den her barriere er lavere end den her barriere. Fordi energien for det her intermediat er relativt højt. Så K3 er større end K2, men med cirka hvor meget. Og der kan vi så se, det er så forskellen mellem de her to barrierer. Og det er 18, og 18 divideret med 6, det er 3, så det vil sige 3 størrelsesordner. Ja, hvilket svarer til 1000. Okay, tilsvarende for B, det er så forskellen mellem den her barriere og den her barriere, der er forskellen 12, det svarer til ca. 100. Forskellen mellem, hvor er vi henne, den her barriere og den her barriere er 30, det svarer til 5 størrelsesordner, så 100.000 og ikke 10.000. Og derfor er den her forkert. Og så til sidst nu, her der har vi et forhold, hvor K3 er mindre end K-2. Så K-2, det er den her. Ja, den her barriere er lavere end den her barriere. Den er cirka 12 kilojoule per mol lavere, og det vil sige cirka 2 størrelsesordner. Så den her K-2 er 100 gange større end den her K3. Godt. Til allersidst vil jeg lige igen snakke om forholdet mellem aktiveringsenergien og aktiveringsentalpien. Så en aktiveringsfri energi, som alle andre fri energier, har en entalpiændring og en entropiændring. Og aktiveringsenergien, det du måler fra et Arrhenius-plot ud fra hældningen, svarer nogenlunde til aktiveringsentalpien. Jeg siger nogenlunde, fordi hvis man lige går ind og kigger på matematikken, så kan man ud fra den her ligning ved at tage en afledning ved t, får man det her udtryk, det kan man også gøre på den her side, og så ser man, at aktiveringsenergien faktisk er aktiveringsentalpien plus RT. Og det kommer fra den her
temperatur, som både fremgår her, men også her. Så, men for eksempel ved 25 grader, så er RT, det er kun 2,5 kilojoule per mol. Så det her, altså at man siger, aktiveringsenergien er, aktiveringsentalpien er en rimelig god approximation i de temperaturer, vi normalt arbejder med. Og så lige for en god ordens skyld, der er jo også den her faktor, som vi ikke har snakket så meget om for Arrhenius-plottet, og den er så relateret til aktiveringsentropien.